Hygge hejsa, og velkommen til endnu en hyggelig video her på Hyggen HD. Du vil nok ikke rigtig synes, at den her video er måske særlig hyggelig, men den er nødvendig. Jeg har længe gået og følt, det var træls med, at man havde sådan en helvedes masse af kontakter og venner, som man aldrig brugte til noget. Eller de ene tal ikke rigtig kunne bidrage med noget, man kunne bruge til noget. Nu er jeg jo ikke kendt for at spille multiplayer med en helvedes masse mennesker. Jeg har nogle små perioder, hvor jeg godt kan spille lidt Call of Duty. Så at lige præcis det, det har jeg jo så heller aldrig nogensinde lagt skjul på i nogle af mine videoer, eller når jeg har søgt venner, eller der har stået inde på min hjemmeside, eller noget som helst. Så men folk har jo alligevel bare addet mig helt vildt. Og jo, selvfølgelig har det også været meget godt i starten og alt det der. Men når man sådan set ser... Ja, så ligesom smule mørkt. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved godt, det er ikke lige normalt den samme kvalitet, som I normalt er vant til at sidde og se. Men her i går, der tog jeg simpelthen en beslutning, som jeg så holder fast ved. Fordi jeg gider ikke stå i samme situation igen 3 uger efter en gang til. Det gider jeg ikke. Det jeg gjorde, det var, at jeg simpelthen ryddede alle på Skype, på Steam og på Facebook. Der er kun nogle ganske få venner, så, som jeg har en helt anden grund til, hvorfor de lige er på listen. Og ellers så er det familie, som er på Facebook. På Steam ryddede jeg hele lortet, så det kun var de ganske få venner tilbage, som jeg enten spiller eller kender. Og det samme gjorde jeg også på Skype, fordi jeg gider ikke mere. Hvis folk ikke har noget at bidrage med, så har de ingen steder på de lister at være overhovedet, fordi så har jeg min fanside, som er nede i beskrivelsen hernede. Det er de to øverste linjer under videoen. Dem kan du se på, der er både min hjemmeside, der kan du se, hvilket spil jeg har. Så der er ingen grund til at spørge mig, for jeg svarer ikke på noget, som står på min hjemmeside. Eller som der står nede i beskrivelsen. Du kan bare tage og læse den, den er hernede, det er et fucking klik. Du har jo klikket ind på videoen, så kan vi også finde ud af at klikke en gang til. Og så nede under den, hvor min hjemmeside, det er jo så den linje, der starter med fanside. Der er der et link, det kan du klikke på. For jeg går vel ud fra, at du er på Facebook. Så kan du være inde, så kan du join min fanside. Og det inde, der kan jeg poste nogle opdateringer, eller nogle ændringer, eller hvad det er. Og jeg kunne også finde på at bare poste en video, som kun bliver vist via fansiden. Så nu håber jeg i hvert fald, at jeg har fået det på plads. Og skulle du stadigvæk, fordi det jeg er mest træt af, det er, at når man har så mange venner på enten Steam eller sådan noget, fordi selvfølgelig er der nogle spil, hvor der er meget rart, hvor der er en highscore-liste og det, men når man ser den måde, som folk i det hele brugt min venliste på, det var jo, at de mange gange kunne skrive, jamen du laver nogle pisse gode videoer, og det var en skide god video, den der. Ja, men hvor tror du, jeg har mest brug for den kommentar henne? Det er nemlig rigtig godt, Øjvind. Det er nemlig på YouTube, jeg har behov for den kommentar, i stedet for, at jeg har behov for at blive bombarderet med 50 andre på Steam. Så vil jeg sgu meget hellere have 50 kommentarer på min video. Det må jo være logik for en burhøn. Så det, der i hvert fald kommer til at, ske fremover, det er, du kan følge mig på Twitter, du kan følge mig på min fanside, Du kan adde mig på Google+, men husk, bare fordi du adder mig, så er det ikke sikkert, at jeg adder dig. Det skal du hele tiden huske på, fordi det er mine cirkler, jeg adder de folk, jeg har lyst til at følge. Hvis du har lyst til at følge mig, så adder du mig, og så er den ikke længere. Det samme er det også på Facebook. Bare fordi du har subbet mig, er lykkes betydende med, at jeg subber dig, for jeg subber kun de kanaler, hvor de har videoer, jeg kan holde ud at se på. For at sige det rent ud. Og hvis du ikke er gammel nok til at forstå det, så vær sød og tryk unsub, fordi det bliver ikke bedre herfra.
Fordi jeg synes, jeg i alt for mange år har kørt ned i babyniveau, og nu kører jeg altså lige 2 trin højere op, og så må folk lige prøve på at se, om det ikke lige kan prøve at se, om det ikke kan følge med. Fordi jeg synes alt talt, at jeg er ved at være lidt træt af sådan, som jeg har kørt. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og så er det jo så dit move nu. Om hvad du har lyst til, skriv lige i kommentaren, eller om du har lyst til at join min fanside, fordi kan du lide mine videoer, og du er på Facebook, hvorfor så ikke synes om min fanside og deltage aktivt i den, for eksempel, hvis du nu kan lide min video nu, hvor man bliver spam så mange gange med det, både på Skype, hvor man bliver bombarderet med det, alle de vejen, man er. Så fordi den aktivitet må du jo egentlig også kunne bidrage med ind på min fanside. Så enkelt er det. Så, og de mennesker, jeg så kommer til at add på min Skype og på min Steam, det er de folk, jeg selv vælger ud fra dem, man skriver med, for eksempel. Så tager jeg så udvælger, om jeg så har lyst til at acceptere folk. Så det er sådan, det kommer til at blive fremover. Så du kan finde alle linksene nede i beskrivelsen, og alle linksene der, så kig min kanal, for der står både Google Plus, og der står det hele. Så, men det var sådan set bare lige det, men beskrivelsen skriver jeg altid det, som jeg ikke kom med i videoen, eller om hvorfor videoen er lavet, og alt det der, fordi så bliver videoen for det første ikke så lang, og for den går ud fra, at du kan læse. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og så ses vi nok i kommentarerne på et tidspunkt, hvis du ellers magter at skrive en kommentar. Fordi du magter jo nok at skrive hej på Steam og på Skype. Så jeg er jo en smule i tvivl om, hvor mange der egentlig tager magter at skrive. Så jeg vil i hvert fald sige tak, fordi du kiggede med, og på gensyn i næste hyggelige video. Hej!